Fingeren skal være i højre hånd, og gaflen skal være i venstre, sådan. Det er lige meget, når min mund sidder midt i hovedet. Så Børg, spis din tunge. God aften og velkommen til Øverbrøds brevkasse, der i dag handler om problemerne i sand. Hvad er et brev, Øvermand? Det er, når man skriver noget ude i samfundet på et stykke papir og sender det afsted. Skrevet hvad, for eksempel? Sine inderste tanker og problemer, Børg. Jamen, hvis man lige sender det afsted med det samme, når man har skrevet det, så har man måske glemt, hvad det var, man skrev. Nå, så ringer man bare til den, man har skrevet til, og får at vide, hvad der stod i brevet, ikke? Mig lige håndvasken, makker. Jamen, hvis man ikke kan skrive, hvordan kan man så lave et brev til en brevkasse? Så køber man bare et brugt brev og sender det. Sådan et har jeg. Hvem er det fra? Ja, nu er det fra mig jo. Hvad skriver du, lille bøv? Jeg er forelsket i Brita Schall Holberg, kære øber mig i brevkasse. Og det gør, at der ikke er andre kvinder, der interesserer mig. Hvordan skal jeg komme af med en følelse, der tager så meget en plads op i mit hjerte? Kærlig hilsen, mig. Men du kan jo ikke læse, Børg. Jamen, jeg havde jo også købt det skrevet, Øb, ikke? Så, Børg. Var det ikke meningen, vi skulle fortælle folk noget om, hvordan de fik de lange vinteraftener til at gå? Punkt 2, Øb, så må du selv tage et brev. Og punkt 1, Holger må måske ikke høre det. Nå jo. Holger, baby. Kære brevkasse, jeg vil godt give folk det råd, at de kunne lave en frakke til jeres hund, Holger. Er jeres hunds mål ikke også? Ja. Så skal jeg måle. Halsmål 20 cm. Brystmål taget lige bag forbenene 29 cm. Livmål taget lige foran bagbenene 31 cm. Og forbenene 7 cm. Ikke så hurtigere. Fuld længde fra ørerne til halen 24 cm. Stop, Øb, det passer ikke. Han er en kilometer fra halsbåndet til ørene. Så må vi bygge ham om bagefter, ikke? Fra ørene til halsbåndet 5 cm. Fra ørene til benene foran 12 cm. Det er jo mange mål. Jeg ved ikke, hvilke af dem, der er nødvendige, men jeg vil helst ikke have, at det bliver nødvendigt for Holger at prøve frakkerne, for det er meget om at gøre, at det bliver en hemmelighed for jeres hund. Hilsen Rikke, 9 år. Ræk mig lige håndvasken, Rikke. Det brev, det kan jeg godt svare på, Øb. Så svarer du bare på det, Børg. I lige måde. Og så skal man bare lege røversoldater om mor i mørke med Holger. Pengene op eller bukserne ned, Holger. Ja, Holger fjenden. Jeps, Men så, hvis du vender af fjenden, så kan du gå baglæns ud. Så tror han, du er på vej ind. Ikke så er du nejet, Holger. Jeg kan ikke komme længere, Øb. Så rejser jeg mig op her. Ja, så må du. Så bakker jeg i 100-årskrigen, er det ikke? Bang, Børg, du er død! Det betyder, at jeg skal i bad og se skrub og skib, ikke? Ræk mig lige i spinalen, makker!